Velkommen til Buddhis Vlog. I dag der har jeg fået tilsendt en pakke, fordi at i dag der skal vi lave min top 3000 special. Og jeg har været så heldig at få en pakke fra en, der hedder Peter Brandstrup Hansen. Og Peter, han har sendt mig lidt chokolade, som jeg skal lege med i dag. Det glæder mig rigtig meget til. Så vi skal lige have pakket det op her. Sådan der. Og vinkum bomser. Nej. Her er den så, Michael, eller Woody. Nyd den. Hilsen, Peter. Det ser sådan her ud. Ja, ja. Fint skal det være. Så. Instant regret. Offensive hot milk chocolate. Og der står infused with 6.4 million Scoville chili. Det vil sige, at den her stil, det her chokolade her, det er en nage chili, de her ghost og sådan noget, de ligger omkring på 1 million Scoville, på den der sådan Scoville skala, det er sådan noget, hvor stærkt det er. Så skal den her være over 6 gange stærkere end dem. Så det glæder mig til at smage på. Jeg har taget lidt yoghurt og lidt mælk med, så det bliver pis fedt, hvis jeg ellers kunne få det op. Så det her, det bliver pis nice. Han har skrevet til mig, at jeg bare skal æde et stykke, hvilket også egentlig er fair nok, synes jeg nok, fordi at det er lidt pænt farligt, eller hvad? Nej, men jeg synes, jeg måske sådan noget. Sådan, det er sådan her, det ser ud. Og det er rigtig fint. Så det ikke. Det er mælk, hvad hedder det? Det er mælkechokolade. Lugter ikke rigtig noget, synes jeg ikke. Men prøv lige at pakke den ud her. Jeg er lidt nervøs nu, faktisk. Fordi sidst jeg lavede min 2000 special, der sagde jeg, at jeg ville aldrig lave noget med noget stærkt noget mere, fordi at man fortryder det. Det er sikkert også derfor, det hedder Instant Regret. Hvorfor kan jeg ikke få åbent det her? Kom nu for helvede. Sådan her dog. Og han sagde, at jeg skulle tage et stykke. Så vi tager en række. Sådan her. Og så æder vi det bare. Fuck, man. Okay. Det her, det er The Chili Chocolate Challenge. Hvor vi kan. Man tror ikke, man kunne smage det med det samme, men fuck, det kan man godt da. Hvis du rammer kanten af den, det er helt sikkert. Det er god chokolade, altså. Jeg har klart challengen, selvom du ryger op nu. Fuck det. Jeg har ikke spist noget i dag. Jeg har ikke fundet op, det lort. Fuck, det går næste kolder, mand. Det går bare værre og værre, det her. Det gør ondt, mand. Fuck, det gør nice. Jeg går nok lige glad med dig. Jeg går så ondt, man kan ikke brække sig, det gør. Jeg går ondt. Kan man ikke, det går så ondt, man ikke kan. Ligesom ens hals, den bare lukker nærmest.
fanden har man lavet noget, der skal være så stærk? Jeg kan ikke. Det er sidste gang, jeg lavede noget med Tine, det er helt sikkert. Fuck, jeg kan ikke det være. Åh, det er helt rigtigt, der. Kom nu, hva'? Det er varmt i maven, det her. Ja, hvad hedder det? Jamen, efter mine regler, så gælder det om at sluge det, så må man gerne kaste op bagefter, så man stadigvæk klarer det. Så Peter, jeg håber, du kunne lide videoen, og til jer andre, som har lyst til at købe det der, så kan jeg godt linke det nede i beskrivelsen, hvis jeg gerne vil se det. Det her, det var det, min 3000 sub special, the hot, hvad fanden hedder det, instant regret, chili chokolade, don't do it at home, eller hvad man siger. Du er alt for vildt nok, hej!